Hej. Jeg er så glad i dag, fordi noget jeg gerne har vil lave rigtig længe, det lykkedes. En lampe, en kvillinglampe. Jeg har faktisk 2 versioner, men det er næsten det samme. Det er fordi, vi har fået On-Edge strimler. Det gør, at når vi arbejder med vores moduler, prøv at høre, kan I høre? Ej, det bliver så dejligt stift. Så det gør, at lamperne kan holde sig selv. Det er nemlig ikke en lampeskærm. Nej, det er en lampe. De kan holde sig selv, de bliver så utrolig stærke. Ideen til, hvordan vi skulle lave lamperne, fik vi faktisk fra vores Umbrella mobile. Hele den her konstruktion, tænkte jeg, det må vi da kunne gøre. At lave lamper lige sådan. Men det blev ikke helt lige sådan. Men det gav løsningen til os. Til lamperne har vi brugt de her 2 modulværktøjer, og det er så dejligt at arbejde med. On-Edge strimler på den, det går hurtigt, og det betyder ingenting, at det er 10 mm. Jeg skal lige huske at fortælle, når I kommer til dekorationen, så er det den almindelige tykkelse, I skal bruge. Så I skal både bruge On-Edge strimler her, og I skal også bruge helt almindelige, jeg tror det er 125 gram. Selve dekorationen, det kan jo være hvad som helst. Men vi har valgt at bruge de samme dekorationselementer, som er her i Belinda-stjernen, som er en af vores starter kit og starter instruktioner. Så før du kan gå i gang med at lave den der, så skal du forstå her alle grundprincipperne i Belinda. Her er en, der er bygget op i 5 mm, men her har jeg lavet i 10 mm, fordi jeg synes, det giver meget mere dybde til lyset. Det er utrolig flot. Jeg håber, I kan få lidt indtryk af det. Men man kan så sige, at 5 mm er lidt mere let i det, men jeg elsker den her. Jeg synes, den er så flot. Og den skal hjem og hænge over mit sofabord. Jeg håber, I vil lykkes med det og blive lige så glade for jeres lamper, som jeg er.